Vi har haft virtuelt forløb, der omhandler dramaet Et dukkehjem af Henrik Ibsen, og vi har her efterfølgende lavet en screencast af vores analyse. Vi vil komme ind på Henrik Ibsen som person, så vil vi komme ind på det naturalistiske drama, så har vi udarbejdet en fortolkningshypotese, og derefter vil vi komme ind på komposition og personkarakteristikker, så vil vi komme ind på fortolkning, og derefter vil vi perspektivere teksten til det moderne gennembrud. Henrik Ibsen blev født den 20. marts 1828 og døde som 78-årig den 23. maj 1906. Han var en norsk dramatiker og digter, og han regnes som en af hovedforfatterne i det moderne gennembrud. Han er også en af de vigtigste forfattere i den anden halvdel af det 19. århundrede, og en af de vigtigste dramatikere i den europæiske teaterhistorie. Henrik er kendt som grundlæggeren af det moderne drama med skuespil. Han repræsenterer en naturalistisk og symbolistisk drejning i international dramatik, og han fik sit gennembrud i 1871 med det naturalistiske dagligstuedrama Et dukkehjem. Ja, som naturalistiske drama. Henrik Ibsen er forbundet med begrebet det naturalistiske drama. Det naturalistiske drama er et dagligstuedrama, som har formål at skabe en illusion om virkeligheden. Naturalismen er på videnskabelig vis optaget af, hvordan mennesker er styret deres drifter og lyster. Ibsen fokuserer særligt på, hvad der sker inden for hjemmets 4 vægge. Dramaerne foregår over en kort tidsperiode på 1 eller 2 dage, og i denne periode afsløres personernes fortid. Ibsen benytter sig af en retrospektiv dramatisk teknik, og han er optaget af at bruge teateret til at diskutere samfundsrelevante emner, som det borgerlige samfunds dobbeltmoral, kønspolitik og religion i sine teaterstykker. Ja, og vi har udarbejdet en fortolkningshypotese omkring Et dukkehjem, og det lyder således. Henrik Ibsens drama Et dukkehjem fra 1879 beskriver meget præcis manden og kvindens biologiske forudsætninger for kønsrollefordelingen samt kvindernes placering i 1800-tallets mandssamfund. Ja, og kigger vi så på den ydre komposition i Et dukkehjem, så kan vi se, at dramaet Et dukkehjem er inddelt i 3 akter. Dramaet er dog ikke inddelt i nogle scener eller stykker. Det har Strindberg undladt at gøre, for at få tilskueren så tæt på dramaet og oplevelsen som overhovedet muligt. Tilskueren skal derfor vedligeholde den her illusion, som der bliver skabt op i hovedet, når dramaet ses. Kigger vi på de vendepunkter, som dramaet indgår eller går igennem, så kan vi se, at kompositionen i dramaet følger typisk den her treakts drama med eksposition faldende i første akt, hvor konflikten med Noras falskneri bliver præsenteret for læseren. Og så er klimakset, at det er, hvor Helmer opdager Noras hemmelighed. Og krisen, altså kulminationen, er fremstillet i tragediens anden akt, hvor konflikten optrappes ved afsløringen af Noras falskneri. Afslutningen finder sted i 3. akt, da Nora træffer beslutning om at forlade sin mand, og derved for første gang handler selvstændigt. Antiklimakset indtræffer der, hvor Nora beslutter sig for at rejse hjem, og forlader manden og børnene, for hun vil ikke behandles som en dukke. Exodus ses, da Nora vil have en alvorlig snak med Helmer omkring, hun mener, hun aldrig rigtig har haft en alvorlig snak med ham, og hun er træt af at være til pynt, altså være en dukke. Hun rejser derfor til slut hjem til der, hvor hun kommer fra, og hvor hun vokser op som barn, hvor hun kunne blive mere moden og lære at klare sig selv. Og kigger vi på regibemærkningen, så regibemærkningerne fortæller om, hvilket miljø handlingen det foregår i, og endvidere er regibemærkninger med til at fortælle noget om personerne i historien. Et eksempel kunne være, at der i teksten står, at hjemmet er smagfuldt indrettet, og det giver også en indikation om, at de personer, som har indrettet det, har god smag. I dette tilfælde er det Nora og Thorvald. Og så kigger vi på et dukkehjem af naturalistisk drama. Så er dramaet Et dukkehjem et naturalistisk drama, der igennem hele dramaet er sammenhængen. Dramaet er realistisk, og det er intet urealistisk igennem hele dramaet. Strindberg får som nævnt tidligere tilskuerne til at skabe illusioner op i hovedet, og om hvordan livet har været før i tiden, og hvordan leveforholdene var. Illusionerne er et typisk kendetegn på det naturalistiske drama, da der er ingen pause, og dramaet er hele tiden i gang, og tilskuerne mister altså ikke fokus. Ja, og kigger vi på Nora,
personlighed og værdier, er hun en kærlig og utrolig hjælpsom person, som ønsker selvstændighed. I starten af historien er hun meget omsorgsfuld og vil gøre alt for at hjælpe sin syge mand. Hun låner penge til en rejse i håbet om at gøre ham rask, og det viser tydeligt den risiko, hun tør tage for at redde sin mand, selvom det er lovligt, hvad hun gør. Nora gennemgår en enorm udvikling igennem teksten. I starten er hun undertrykt og gør, hvad hun får besked på, hvilket teksten sammenligner med et dukke i et dukkehjem. Efter noget tid oplever man, at Nora ændrer sig, hun bliver mere selvstændig, og til sidst i teksten rejser Nora fra hus og hjem, hvilket viser, at hun nu tør at stå på egen ben, og hun tør at sige fra til at være fanget i et dårligt ægteskab. Hvis vi kigger på, hvor at Nora kunne finde på at tage hen, når hun går, vil vi vurdere, at chancen for, at hun går først til fru Lind, og så derefter hjem til hendes forældre, er utrolig store, hvis man kigger på den tid, hvor kvinden ikke havde så mange muligheder. Ser vi på Thorvald, så er Thorvald kendt som Helmer, og er en mand af arbejde. Han har fået en stor stilling i Aktiebanken. Han har været igennem en længere sygdomsperiode og overlevet kun fordi, at han kom til Italien, hvor han var på et kurophold. Han er familiens eneste indtægt og skal derfor alene forsørge familien, da Nora ikke arbejder. Så hvad angår penge, er han meget imod at låne og vil helst spare op. Netop derfor blev han utrolig sur, da han finder ud af, at Nora har optaget et lån. Helmer er en typisk mand fra det moderne gennembrud. Han er bestemmende og vil have, at tingene skal være ordentlige. For ham er ære og selvstændighed noget af det allervigtigste. Hvis vi skal beskrive hans relation til Nora, er de selvfølgelig gift. De har 3 børn. Han er meget bestemmende og kalder hende diverse ting som spillefuld og lærkefuld. Men han elsker Nora. Ja, og hvis vi så ser på fortolkningen, så kommer Ibsen ind på meget af de her kønsroller og stiller over for hinanden. Mandens mod kvindens kønsrolle. Han kommer der også over kvindernes frigørelse fra det her dukkehjem, fra den her lille rolle, de har haft i samfundet, til at blive mere selvstændige og skulle have deres egne meninger. Og det er derfor, at han i dette dukkehjem ligesom gør oprør mod tidens normer, og det er med kvindens syn. Når man skal perspektivere et dukkehjem til et moderne gennembrud, så vil det være meget relevant at komme ind på det tidstypiske for et dukkehjem. Typisk for det moderne gennembrud er det nemlig kvindens undertrykkelse, der er et tema, og det er det også i et dukkehjem. I dramaet bliver der sat fokus på kvinderne og deres rettigheder tilbage i 1870-80'erne. Kvindens behandlinger var under niveau, og det bekræftede dramaet i et dukkehjem. I stedet for at skrive, hvad folk vil høre, skrev Ibsen tidstypisk for det moderne gennembrud den sande historie omkring livet under det moderne gennembrud. Som sagt er et dukkehjem et naturalistisk dagligstuedrama, og det var netop den her naturalisme, som var typisk for det moderne gennembrud. Kønsrollerne er stillet op over for hinanden, og kvindens frigørelse ses lidt i et dukkehjem med Nora. Nora, hun bliver selvstændig og får sine egne meninger, og hun gør egentlig oprør mod synet på kvinder dengang. Dramaet er som sagt gengivet så realistisk som muligt, og der er blevet lagt vægt på samfundsproblemerne for at skabe samfundsdebat. Arv og miljø er også vigtige faktorer, og i dramaet holdes inden for hjemmets 4 vægge.